Velkommen til dig, Katrine Larsen. Du bor her på krisecenteret, og vi vil nu gerne stille dig nogle spørgsmål. Nu har vi lige haft et interview med ejeren her af det her krisecenter. Hvad har han betydet for dig? Jamen, han har betydet utrolig meget for mig. Han har simpelthen hjulpet mig igennem hele den her episode, og jeg har kunnet snakke med ham om mange ting, og han har virkelig hjulpet mig. Han har været rigtig vigtig for mig. Er du interesseret i at fortælle din historie? Ja. Jamen, jeg var højgravid, eller gravid i 5. måned, med min kæreste, som drak. Og det førte til, at han bankede mig, så jeg mistede mit barn. Hvad har krisecenteret gjort for dig? Jamen, en hel masse. De har hjulpet mig igennem det hele og fået mig i bedre humør og fået mig til at tænke på andre ting end ikke kun det. Og jeg har hele tiden vidst, at jeg har haft nogle mennesker, jeg kunne snakke med, og haft nogle mennesker, der kunne hjælpe mig med en masse ting. Så det har været utrolig vigtigt, at jeg har haft dem. Hvad er dit forhold til mænd efter den her episode? Jamen, det er altså helt sikkert ikke særlig godt. Jeg har ikke lyst til på nogen måder at få en kæreste igen, eller i det hele taget have et forhold til nogen, for jeg har en skræk for mænd, og jeg har ikke lyst til at være sammen med dem. Hvor tit ser du så din familie? Jamen, min familie, de har støttet mig meget i det her, og de kommer og besøger mig tit, og specielt min mor har hjulpet mig meget også, og det er vigtigt, at jeg har dem, så jeg ser dem rimelig tit. Tror du nogensinde, du kommer over det her? Jeg kommer aldrig over det, men jeg er kommet langt allerede nu, og jeg ved, at en dag skal jeg nok kunne tænke på andre ting også end kun det her. Tusind tak, fordi du gad at høre på os. Så tak.